Det er svært. Altså, jeg synes bare, folk mangler den der. Jeg synes, man leger for lidt. Der er altså for lidt, altså, jeg ved ikke, hvad det er, men jeg synes, at unge mennesker også, og alt muligt, altså, det, der, den får både den ene og det andet hul, og det kører bare derudaf. Men jeg synes, der mangler noget, noget leg, noget farve, noget, ja, ligesom jo, et eller andet. De er jo også så forvirret i dag. De er jo så forvirret. Hvordan fanden skulle de blive anderledes med den verden, vi har overladt dem, vel? Altså, de er jo forvirret, ikke? Og de tror, de skal... Altså, alene det, netop som de sidder og ser pornofilm og sådan noget, de tror, de skal kunne i 6 timer og sådan noget, ikke? Og de kan slet ikke se de der indklip der. Jeg har, jeg har kun lavet én pornofilm, og det var med mig selv. Og den hed Sandra 1, 2 og 3. Og så piskede jeg en mand. Jeg har ikke lavet, altså, jeg har aldrig lavet, ellers har jeg aldrig ville være med i pornofilm. Og den er totalt udsolgt, så du kan ikke hjælpe, du går ind og... Jeg sad lige og tænkte på, hvad er det, hvad det hedder det der nummer? Nej. Nej, den er totalt udsat. De ringede nemlig fra det erotiske museum og spurgte, om jeg havde et eksemplar, så sagde nej, det er da ved Gud, jeg ikke har. Jeg synes, den var så talentløst lavet. Men forstår jeg fik enormt mange, det er mange, mange år siden. Og det var her på Gamle Kongevej, og det var en herskabslejlighed, og den hed Blue Movie. Nej, Blue Angel Film. Og han var meget, meget elegant, ham der. Men han havde ikke en skide forstand på det, men jeg fik så mange penge for den. Som afslutning på denne vidunderlige, hyggelige eftermiddag, vil jeg gerne have lov at sige til jeres læsere, nyd livet og tal ud sammen, så får I det meget, meget, meget nemmere.